Hej, jeg hedder Christian Liller, jeg er 26 år, jeg elsker at lave mad. I dag skal vi lave en kartoffelmad på en lidt ny måde. Røde kartofler, hjemmerøget svinemørbrad, svampemayo, hjemmelavet friskost, løgaske, lidt karse, lidt rødløg, sprødt rugbrød. Så er det lidt af vores løgaske her. Og så har vi friskost der. Så har vi vores hjemmerøgede lavendelsvinemørbrad her. Og en klassisk dansk kartoffelmad. Velkommen.